Det er simpelthen ikke... Føj, hvor det stinker. Se du bare for den ned. Jeg kan ikke have det der gave. Jo, jo. Kom nu. Jeg har den ene. Nej. Kom nu, Sjøne. Kom nu. Nej. Kom nu. Kom nu. Nej. Sjøna. Sjøna. Jeg nægter. Det kan du ikke. Prøv at se, hvor meget... Prøv at se, hvor let der er. Kom nu. Se den smule, Sjøne. Se du bare for den kaste i halsen. Så tager jeg en sammen med dig. Det er okay. Sjøne. Ej, føj, det er klart. Se her. Så gør vi det sammen. Den er gur, Sjøne. Vil du også have en bok? Ja, men så bare hælde en op til mig, ja. Okay. Så får vi alle sammen en gejol. Ja, vi må godt få en enkelt drink. Ja, en enkelt må vi godt få. Ja. Vi skal ikke køre igen. Sjøne, kom herind nu, når... Hvad skal vi have den? Nu skal vi drikke. Kom da. Sjøne, kom. Ikke, nej, men prøv at høre. Prøv at høre, det smager en for os alle sammen. Så lad være med at snuse til den nu her. Så bare ned med en skål. Og til skål. Til fødselsdag. Åh, den er god. Sjøne, er du klar? Og så her, drenge. Altså normalvis, du ved godt, når du er på skiferie. Ikke? Ja, når man, skiferie. Ja, når man er på skiferie, ja. Østrig. Østrig. Hvad fanden hører vi en her? Hølle, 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 hølle. Das ist Wahnsinn, warum siehst du mich so, vi skal have noget skimusik, kan vi? Hvad? Skal vi have noget skimusik? Prøv lige, jeg bliver hængende. Du bliver lige hængende, ja. Så finder vi lige noget, jeg har inde i min computer her. Du har noget i din computer? Jeg tror nej. Det er så voksen. Kom nu! Det hele! Mere, mere! Nej, det hele, mand! Stop! Stop! Du får drikke det hele, mand! Du mangler os alt det der, mand, du har! 33 minutter! Jeg kan ikke drikke det hele. Jeg er en svans. Du er en svans.